Hvad tænker du på, når du tænker på nordmænd? Om elge og mænd, der drikker øl med skæg. Folk, der synger, når de snakker. Jeg synes faktisk, nordmænd er meget charmerende. Et sødt folkefærd. Er der lækre piger i Norge? Ja, jeg synes faktisk, de er ret flotte. Jeg tænker, mænd, der er det blondt. Kan godt se lidt feminin ud af en mand. Kvinder, de er lækre. De er ikke lige så gode som svenske piger, men de ser sgu godt ud, de fleste. Hvad tænker du om Norge, om nordmænd? De kan ikke spille fodbold. Det er håbløst. Jeg synes, at de råber så højt, når de snakker også. Altså. Jamen altså, jeg tænker meget heavy dødsmetal. Psykopater, der gør alt muligt sindssygt. Ja. Du er ikke sådan noget? Jamen, jeg tænker sådan nogle tossede fjeldaber nordpå. Jeg har aldrig mødt en nordmand. Hvad tænker du på, når jeg siger nordmænd? At de er gode til håndbold? Jeg tænker tynde, behårede mænd. Sådan masser af røvskæg. Sådan skæve tænder. Ved du, hvad de spiser i Norge? Fisk. De spiser fisk. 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 Klipfisk. De spiser fisk og pik. Også børn. Og børn. Hvad synes du om nordmændene? De er meget kolde. Hvad med deres damer? Lyshårede. Mændene? Lyshårede. Kan du lide damerne? De er fine nok. Jättesnygg flicka. Det var svensk. Nej. Hej, må jeg interviewe dig? Ja, det må du gerne. Hvad skal du interviewe om? Hvad snakker? Hvad tænker du, når jeg siger nordmænd? Ja, nordmænd, den er lidt svær. Undskyld, kan du høre? Undskyld, jeg skal spørge noget. Undskyld. Hvad med pigerne? Har de lækre piger? Sverige er bedre. Det skal du ikke. Ved du, hvad det øverste ord betyder her? Kolin putte. Lort eller sådan noget. Hybelkanin. Hyperkanin. Hybelkanin. Det er vel en kanin. Morgenbrød, hvad tænker du, det betyder? Jeg ved ikke. Morgenbrød. Ståpels. Ingen idé. Ståpels, ja, det betyder gåsehud. Hvor har jeg fundet det henne? På nettet. Og alt, der står på nettet, det er rigtigt. Er vi done? Mega nice.